Velkommen her til pæretræet. Bliver der nogle pærer i år? Det har været frost, men alligevel er der nogle steder en god sætning. Men se her, der har vi nogle pærer, der er lidt mere tykke end de andre. Så kunne man tro, at de bliver rigtig store, de her, men det gør de faktisk ikke. Hvis man tager sådan en som den her, kigger på den her og skærer den over, så vil man kunne se herinde nogle små hvide fluelarver eller myggelarver. Det er pæregalmyggen, og den laver det, man kalder sankthanspære, altså pære, som rent faktisk falder af til sankthans. Normalt betyder det ikke noget, der ryger nogle stykker, men hvis sætningen er lidt dårlig, så kan det godt betyde noget. Så derfor, gå ud i pæretræet og pille de der fortykkede pærer væk. De falder til jorden nemlig, og så kommer der myg, som flyver op til næste år og laver nye sankthanspærer.